Nu fører jeg jer igennem trinene i en nykritisk analyse af lyrik. Og den tekst, vi analyserer, det er H.C. Andersens I Danmark er jeg født. Der er nogle genremarkører i den, nemlig at der er enderim, og at teksten er bygget op som strofer. Det signalerer alt sammen lyrik. Så er titlen, der er faktisk to titler, oprindeligheden Mit Fædreland, men i højskolesangbogen, der hedder den I Danmark er jeg født. Og første linje hedder I Danmark er jeg født, der er jeg hjemme, og sidste linje hedder Dig elsker jeg, Danmark, mit fædreland. Det her valg af initiale determinanter af genre, af lige det her genre markører, og den her genre, er lige den titel, og at valget af, at lige præcis det her skal stå i første og sidste linje, det er der en mening med. Meningen med, at der ender rim og strofer, er nok primært, at den skal synges. Og så skal man jo, når man laver sådan en nykritisk analyse, altid huske at stille et anden ordens spørgsmål, hver gang man har svaret. Så når man har svaret, at meningen med ender rim og strofer er, at teksten skal kunne synges, så er man nødt til at spørge, jamen, hvorfor skal den kunne synges? Hvad gør det ved den her tekst, at den kan synges? Det, at den kan synges, det gør, at man kan samles om den. Ikke? Altså, sang er noget, man samles om. Så meningen med de her genremarkører er, at digtet vil være noget, man kan samles om. Og både titlen og første og sidste linje er ligesom en forsikring, som teksten gør. Så en måde, teksten sikrer sig på, at budskabet er forstået. Teksten er virkelig interesseret i, at vi skal forstå, at det her det handler om Danmark, og det handler om fædrelandskærlighed i den her tekst. Det var de initiale determinanter. Så går vi videre til... stemmer og apostrofe. Teksten har en personlig stemme. Og den personlige stemme er mest en jeg-stemme, og så er der et enkelt sted, hvor der står vi. Så meningen er, at digtet vil signalere personliggørelse af begrebet fædrelandskærlighed. At fædrelandskærlighed ikke er et bare sådan ydre tilhørsforhold, men det virkelig er noget personligt. Det er sådan et jeg-du-forhold. Vi-stemmen er et rolle-jeg, der taler på vegne af en bestemt gruppe, nemlig danskerne. Det er der også en mening med. Meningen, når man etablerer sådan en rolle, er jo at konstruere en forestilling om en tæt sammenknyttet gruppe af nogen, der har noget særligt til fælles. I det her tilfælde at konstruere en forestilling om danskere som et samlet folk. Digtets du, det er Danmark. Og det, at man gør Danmark til en person, man kan sige du til, det er jo sådan set en besjæling af Danmark. Så meningen er selvfølgelig at få dem, der synger det her digt, til at føle, at Danmark er en person, at det er et nærværende personligt forhold, man sådan kan have til sit fædreland. Det grafiske lag, jamen kriteriet for hvornår man vender linjen om, det er, at det her det skal rime, versføren skal passes, for det skal kunne synges. Som vi sagde i slide 1, det her handler om noget, vi er fælles om, det her digt. Tekstens syntaks afviger fra normal ledestilling, når stemmen henvender sig i bydeform til Gud. Meningen med det er at signalere, at digtet handler om Danmarks fremtid. Bydeform er noget, der går på fremtid, så det her digt, selvom der er en masse ting om fortidsminder i det, så handler det også om fremtid. Så den her bydeform får digtet til at strække sig ud fra oldtiden over nutiden og ud i fremtiden. Det bliver et meget, meget langt tidsforløb. Der er også en højtidelig sætningsbygning. Og meningen med at bruge sådan et højtidligt sprog, det er at vise, at fædrelandskærlighed er vigtig og skal tages seriøst. Det er ikke bare en morsom sang, det her. Det er en seriøs sang. Så er der det semantiske lag, altså ordvalget. Sproget det er faktisk egentlig ikke så abstrakt. For når vi kigger på de her mange navneord, så er der mange konkrete navneord. Og konkrete navneord, det er sådan nogle navneord for noget, man kan sanse med en af de fem sanser. Meningen kan være, at alle skal kunne forstå det her digt. Det vil sige, at alle skal med i den her følelse, det her fællesskab, også underklassen. Der skal være noget, almindelige mennesker kan se for sig. Det skal ikke være en sang fyldt med filosofiske begreber. Og der er selvfølgelig også, ordene har også en positiv medbetydning af stort set alle sammen. Og det er jo fordi, at dem, der synger, skal forbinde Danmark med noget, der sådan er fyldt med
med skønhed. Der er ikke nogen ord, som næsten står alene på en linje. Altså, der er ikke nogen ord med meget luft omkring, som vi skal se særligt på. Så vi går videre til lydlaget. Og lydlaget, det er rim og rytme. Vi starter med rytmen. Og der deler jeg, når det er sådan, det er en sang, så kan man nøjes med at lave en lydanalyse af én strofe. Fordi man, så kan man godt være ret sikker på, at hvis det er en sang, så er alle stroferne lydligt set ens. Så det jeg gør, det er at tage den første strofe og dele ind i stavelser. Det har jeg gjort her. Jeg har bare lavet mellemrum mellem stavelser. Så har jeg markeret de trykstærke stavelser. Altså ikke, og jeg har ikke tænkt på melodien i sangen, når den synges. Jeg har simpelthen bare sagt linjerne i sådan en almindelig oplæsningssprog. Og så har jeg markeret de trykstærke linjer. Og der, hvis jeg er i tvivl, så er der nogle regler, der kan hjælpe mig her. Det er sådan, at i dansk, er der aldrig to trykstærke stavelser i træk i samme ord. For det andet, så er det som regel sådan, at hvis vi har et ord med to stavelser, så er den første trykstærk og den næste tryksvag. For det tredje, så er det sådan, at de her små indstavelsesord, som ikke er navnord, udsagnsord og tillægsord, altså dem, der ikke er indholdsord, sådan nogle små stedord som der og jeg og du og sådan noget, og et lille ord som vel eller så, de taber som regel tryk til indholdsordene. Så det ved jeg, og derfor så er det sådan nogenlunde nemt for mig at få fundet de trykstærke stavelser. Næste trin i lydanalysen, det er at oversætte hver af de her linjer til versefødder. Og ordene, det er de svage stavelser, og stregerne, det er de trykstærke. Eller sagt, at der er tryksvage stavelser, og dum er en trykstærk stavelse. Så det har jeg så oversat hver linje til her. Og så får jeg jo, hvis jeg fjerner teksten, det her mønster. Og der er et mønster. Så jeg kan jo sige, at der er noget, der går igen. Ikke? I kan se, at linje 1 og 3 er ens, og linje 2 og 4 er ens lydmæssigt. Og så kommer der en linje, der består kun af 3 hernede, ikke? Men ellers så er der er sådan et mønster i det, og det går faktisk igen i de andre strofer. Det jeg skal til nu, det er at finde versefødderne, altså finde første hele versefod fra venstre. Det gør jeg nu. Hvis jeg kan vinge en 60-stavelses versefod omkring, så gør jeg det. Hvis jeg ikke kan, så er der ikke noget at gøre ved det. Her der kan jeg jo for eksempel sige, at der er i hvert fald en hel versefod her. Ikke? Det er derfor, jeg har sat en skråstreg her. Så er der en hel versefod her. Så er der en hel versefod her. Og i det hele taget, så er det rigtig meget de der darum, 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 der går igen. Jeg skal passe på, at jeg ikke glemmer. Så det er systemet, jeg har sat skråstreger i. Og det, jeg så kan finde ud af, altså nu skal jeg jo så til, nu begynder jeg at skrive med rødt, for nu skal jeg så finde ud af meningen med det, vi fandt ud af på de her slides, eller jeg fandt ud af på de her slides. Det er for det første, så kan jeg se, at der er en bestemt rækkefølge af versefødder, der går igen. Det vil sige, at digtet er rytmisk. Og vi ved, at hvis digtet er rytmisk, så fremmer det en harmonisk vejrtrækningsrytme hos læseren. Og det er der jo en mening med, for der er en mening ifølge nykritikken med alle de valg, der er truffet i teksten. De har en pointe. Ikke? Pointen eller meningen med den her harmoniske vejrtrækningsrytme er jo at få læseren til at koble harmoniske og positive følelser til digtets idé om fædrelandskærlighed. Så det her med fædreland, kærligheden til Danmark, skal ikke kobles med noget disharmonisk, det skal kobles med noget harmonisk. Og hvis man skulle bruge sådan de der klassiske begreber om versefødderne, der er fire slags versefødder, ikke? Så vil man sige, at dem der er her, det er jamper og daktyler. Det er der dum eller dum der der. Og det består af det her metriske mønster af 5 jamper plus en kvindelig udgang. Kvindelig udgang betyder, at der efter sidste værste fod står sådan en tryk, svag stavelse og flagrer for sig selv. Mandlig udgang, det er når der er en tryk, stærk stavelse i udgangen. Så det her det er lidt en blanding mellem kvindelig udgang og mandlig udgang.
Og det skriver jeg ned her. Altså for det første så den harmoniske stemning. For det andet så er der flest tostavelses versefødder, kan vi se. Der er flest jamber og kun en enkelt daktyl. Og det gør, at vejrtrækningsrytmen ikke kun er harmonisk, den er også hurtig. Den bliver sat lidt op. Meningen med det her måske at få læseren til at føle en eller anden form for opstemthed og glæde, og ikke kun det er ikke sådan en trist harmoni, det er en glad harmoni, man skal koble om ideen til ideen om fædrelands kærlighed. Der er også sådan en den regel, at hvis man skifter mellem, eller det ved man, at hvis digteren skifter mellem mandlig og kvindelig udgang på linjerne, så bliver digtets stemning endnu mere harmonisk. Så det hele det peger i samme retning. Så er der rimene. Der har jeg simpelthen sat bogstaver på. Vi har et rim her, hjemme, der rimer på stemme, derfor hedder de begge to A, og så videre. Og jeg kan så, når jeg skal beskrive dem, så kan man jo sige, at det der er i de første to, fire linjer, det er krydsrim, A, B, A, B. Og det der de sidste fire, det er rammerim. Og det vil sige, at det er ikke det mest simple rimmønster, det er parrim. Det er, hvor digtene rimer to og to. Så det her, det er et lidt mere kompliceret rimmønster. Men det er heller ikke super kompliceret. Det kan godt blive endnu mere kompliceret. Igen, det at det ikke er så kompliceret, det peger på, at det her skal være noget, alle kan være med til at synge, også underklassen, alle skal være med i det her fædrelandskærlighedsfællesskab. Ikke? Meningen er helt grundlæggende, det skal kunne synges. Men det var jo enderimen. Ikke? Der er jo også nogle andre slags rim, men de optræder slet ikke i det her digt. Og der er det, vi skal huske, at i en nykritisk analyse, så skal man også analysere på de virkemidler, som ikke er der. Altså man skal selvfølgelig sige, at de er der ikke, men man skal også snakke om, hvad pointen med, at de ikke er der. Og grunden, altså et indrim for eksempel, det er noget meget kompliceret. Når en rapper rigtig vil vise sine evner, blære sig, vinde et eller andet battle, så laver rapperen en masse indrim. Det er ligesom, det er, på den måde så siger rapperen, at han eller hun er ligesom den eneste, der kan performe teksten. Men det er jo ikke det, H.C. Andersen vil. Han vil jo netop have noget, alle kan synge med på. Ikke? Han vil have det her store national fællesskab ind omkring den her sang. Det skal blive en fælles ting for alle i samfundet. Og derfor så laver han selvfølgelig ikke, så laver han selvfølgelig ikke indrim. Han laver heller ikke bogstavrim. Han laver heller ikke andre komplicerede klange eller ting. Så der er en pointe med fraværet af de her virkemidler. Så går vi videre til planstrukturlaget. Det er det med metaforen. Og der er metaforer mange steder i teksten. Når man bruger en metafor, så er det typisk for at signalere, at indholdet er noget abstrakt eller noget, der er svært at formulere som i hverdagssprog. Det kan fx være følelser. Man bruger også nogle gange metaforer for at sige, at det her pointen med at bruge metaforer kan også være at sige, at det her indhold det er simpelthen for vigtigt til at blive formidlet i sådan et hverdagssprog. Det er simpelthen for væsentligt til, at vi skal bruge det samme sprog, som når vi ringer og beder vores kæreste om at købe ind eller sådan et eller andet. Det her det skal være et særligt sprog, derfor bliver der brugt metaforer. Og det er muligvis meningen med det her. Det kan være at bruge metaforer til at signalere, at kærligheden til Danmark er så abstrakt, at den er svær at beskrive i hverdagssprog. Altså det, som er svært at beskrive i hverdagssprog, det må man beskrive i metaforer. Det kan også godt være at signalere, at det simpelthen er så vigtigt, det her indhold, det nationale indhold. Det kan være, det er det, der er pointen. Ikke? Det var sådan ligesom meningen med, at der overhovedet er så mange metaforer, som der er i digtet. Der er forskellige metaforer. Der er sproget, der besjæles for eksempel. Han siger, du danske sprog. Sproget sammenlignes også med musik, i hvor sproget som en sød musik mit hjerte når. Og sproget sammenlignes med en mors stemme. Sproget er min moders bløde stemme. Der bliver altså lavet hele tre metaforer, bare for at sige noget om det danske sprog. Ikke? Og når der er så mange metaforer for sproget, det er mange i digt, tre metaforer om det samme, ikke? Så er det fordi digtet vil sige, at det at kunne dansk, det er super vigtigt for at være med i det her nationale fællesskab. Det er super vigtigt for kærligheden til Danmark. Det er lidt et udsagn, der ligger i det her, det her valg med at lave så mange metaforer om sprog. Danmark besjæles også.
Man siger, dig elsker jeg. Og det bidrager, det har vi snakket om før, til personliggørelsen af begrebet fædrelandskærlighed. Og så er der hjertet. Det er jo egentlig en muskel. Og hjertet er besjæles også. Mit hjertes hjem hernede. Igen, et personliggørende træk. Det bliver virkelig inderligt. Og jeg-du-forhold, den her person har til sit fædreland. Ikke? Naturen besjæles rigtig meget. Du danske friske strand. Stranden bliver også til en du-person, man kan tale til. I grønne øer hernede, ikke? Og så man taler også til øerne, det bliver også til personer. Og sommeren bliver til en person. Sommeren redder sin seng. Ikke? Sommeren redder blomster sengen. Så er der også sådan en anden slags, det går også den modsatte vej. Altså det her, den første dot her, det var naturen, der fik menneskelige egenskaber, det var besjælingerne. Men digtet siger jeg, som jo er et menneske, får også naturens egenskaber. I det han siger, der har jeg rod. Altså han sammenligner sig selv med et træ. Ikke? Og hermed så signalerer digtet, at mennesket smelter ind i naturen, og naturen ligesom bliver menneskelig eller får en sjæl. Ikke? Og metaforerne peger til sammen på et fælles tema, kærlighed til Danmark, og knytter meget personlige følelser til den danske natur. Og det er jo ikke en selvfølge, at det med fædrelandskærlighed lige præcis bliver knyttet til naturen og sproget. Fordi fædrelandskærligheden kunne jo lige så godt være knyttet til mad eller til kongehuset, eller i dag til fodbold. Ikke? Men H.C. Andersen vælger altså at knytte det her fædrelandstema og kærlighed til Danmark-tema til sproget og til naturen. Det er det, han siger. Det er det, fædrelandskærlighed handler om. Det er at kunne sproget, og det er at føle den her sjæl i naturen. Storelementernes lag. Digtet har jo ikke digtes du er ikke mennesker. Vel, altså digtes du, det er Gud, det er Danmark, det er naturen og sådan noget. Det er, så vi kan jo ikke lave en personkarakteristik af digtes du. Så det springer vi over. Selvfølgelig er der også en pointe i, at han ikke taler, at du ikke er en person, men netop er sådan nogle ret abstrakte størrelser. Ikke? Det er der også en pointe med i digtet, altså, at det er den her naturbesjæling. Det var det ene punkt i storelementernes lag i personkarakteristikken. Det andet er kompositionen, og den kan man altid sige noget om. Fordi det er jo sådan, at i en almindelig novelle, der er det jo tiden, der bestemmer, hvad rækkefølge det kommer i. Der kan godt være nogle spring i tiden, men grundlæggende så er det sådan, at hvis det, der står øverst på side 1, det er sket inden det, der står nederst på side 1, med mindre historien springer i tid. Så tiden i episke tekster, så er tiden det strukturerende princip. I digte, i lyrik, der er det digteren, der selv opfinder et strukturerende princip. Og det skal vi finde. Og en måde at finde det på, det er ved at sige, jamen, hvad er det, hvad er indholdet i hver strofe? Prøv at ligesom samle indholdet i hver strofe i en overskrift. Det har jeg gjort her. For jeg synes, at strofe 1, det handler om, at han bliver født, og om morens stemme, der sådan er sproget, og så lidt om landskabet, om naturen også. Ikke? Så kommer der noget mere om naturen i strofe 2, der er det sommer, det er natten, men der kommer også sådan et lidt tilbageblik til slaget ved Lindernæs i 1219, hvor Dannebrog faldt ned. Der kommer noget mere historisk i strofe 4 om Knud den Stores erobring af Danmark og fundet af guldhornene, og så vender han lidt tilbage til nutiden og beder om, at Danmark får en lige så god fremtid, som Danmark havde en god fortid. Ikke? Og så vender han tilbage til det der med moren, og det med, hvor han er født henne. Altså lidt tilbage til barndommen, kan man sige, og landskabet i strofe, den sidste strofe. Så jeg synes jo, at det, der sker her, det er, at det er en rammekomposition. At digtet slutter, starter i det nære i barndommen og morens sprog, og der slutter det også. Og i midten så er digtet så lidt sådan ude i verden og lidt tilbage i Danmarks historien. Og meningen må det må altså være at sige, ja, fædrelandskærlighed er også noget med Knud den Store og slaget ved Lindernæs, men basically så er fædrelandskærlighed, selvom det også har noget at gøre med historisk bevidsthed, så starter og slutter det altså med modersmålet. Man er dansker, hvis man taler dansk. Det er faktisk det, digtet siger.
Og nu er vi jo kommet så langt, at vi måske godt kan sige noget om, hvad er det for nogle temaer, hvad er det for nogle gennemgående modsætninger, som alle de her lag peger på. Og der skal vi jo så huske, at der jo, når danskhed bliver nævnt, så er det den modsatte jo også altid underforstået. Ikke? Her der bliver danskhed, det har været dansk i talesat som noget positivt, og det modsatte må så være at ikke have fædrelandskærlighed og være udansk. Det er så noget negativt ifølge det her digt. Ikke? Dansk forbindes med styrke, udansk forbindes med svaghed. Ikke? Og så kommer der nogle flere temaer på ud over dem. Fordi man skal huske, at når teksten giver noget en positiv værdiladning, så er det underforstået, at det modsatte får en negativ værdiladning. Derfor de her plusser og minus. Ikke? Så minus ting, det er udanskhed, det er svaghed. Det er noget, der ikke er natur. Det er noget, der ikke er følelser. Og det er det der med at ikke kunne snakke dansk. Det er negativt, og det positive, det er så danskhed, styrke, natur og have følelser og kunne tale dansk. Så tekstens udsagn er, at man skal elske sit fædreland, og elske Danmark, sit fædreland, det er at tale dansk. Danmark er kun til synlande et svagt land. Det kan godt være, at der er flere udsagn, men i hvert fald så det her udsagn, som alle de her laganalyser peger ind imod. Og det er det, som en nykritisk analyse kan. Den kan faktisk sådan udkrystallisere sig. Hvis man laver den nykritiske analyse sammen i klassen, så bliver man også enige om et udsagn. Fordi analysen peger på et bestemt udsagn. Analysen peger på noget, som teksten indiskutabelt vil. Og det er så det, som en nykritisk analyse kan.